Velkommen til Explosion TV. Nu er det officielt, Danmark er blevet invaderet af bævere. Rigtig mange danskere har oplevet, at bævere har invaderet deres søer, deres huse, og det er altså ikke bare med deres små haler, det er med våben. Det er nu også officielt, at de har befundet sig med tanks. Her på klippet bag mig kan vi blandt andet se en uskyldig medborger, som har oplevet, at de har indtaget hendes sø. Den sti der, det er den, de kommer ned fra begge år. Så kommer de op dernede, og så går de lige herop. Og jo, er grusvand der. Og hvorhen så? Og så ned i sø. Jeg kan da bare ikke gå med til, at de er dernede, end de er her i min sø. De skal være i min sø. Så går de jo herned i den sti der. Så svømmer de jo bare rundt her. Hvad er så problemet med det? Er det ikke hyggeligt at have bæver i sin sø? Nej. Hvorfor ikke? Og den er grim og hård til. Hvad er det for problemer, du oplever med de her bæver? Jamen, jeg har den problem med de ødelægger for min bo. Velkommen til Explosive News. Der er flere og flere børn i Danmark, der føler sig krænket af ansigtsmalere. Det er et virkelig stort problem. I dag er der oprettet 201 sager mod ansigtsmalere, som laver krænkende billeder på børnenes hoveder. På videoen bag mig kan vi se en helt uskyldig børnehavebarn, som bliver krænket af en professionel ansigtsmaler. Så det ser sejt ud. Ja. Altså, jeg ved ikke helt, om jeg har gjort, som du vil have. Kan du ikke lige prøve at gå ind og kigge dig i spejlet? Det er ikke rigtigt. Det ser ud. Ikke sejt ud. Det gør det ikke! Det er en løgn om mig. Er det en kriger, der er ked af det?